Første tog til Kolding. Vi forlader vores familie. I vloggen det her. I vloggen. Første tog til og hvor skal vi? Hvad er første stop, Silje? Det er crazy. Kolding. Vi skal opleve Kolding-kultur. Ja, Kolding-kultur. Vi skal ned og have Mac. I Kolding. Jeg skal spise min sukker. Hvis du ser det her, nu bliver du addet til Robert. Og det trives i mobilen. Det har vi ikke set før. Det er cool. Ja, det er det. Jeg er glad. Så guys, vi er i Kolding. Første stop. Toget det var sænket. Vi skal vente til 27, før det kommer, så det er sådan, det er 10 minutter forsinket. Her kommer, det er sådan et rigtigt tog. Det er sådan noget, man ser i Chuggington. Her kommer Stadstræn. Så er der. Ej, okay. Right der. Hvor der er en blok ketchup. Vi sidder og laver holdet. Det er meget hårdt det her, så det er virkelig helt selvfølgelig. You're not available. Så helt deroverfor. Mig og Trine sidder og spiller hele. Jeg har fået lavet et hold. Skal vi sådan. Jeg har fået lavet et hold. Jeg vinder stort i Vølten i år. Jeg er en frame. Vi har spist frokost. Trine hun har meget sød chilisauce med. Jeg kan se det. Der kom politimænd over grænsen. Kom de og tre og bare så på, og så gik de igen. De har ikke tjekket pas. De har ikke tjekket pas eller billetter. De har ikke tjekket noget for det. Ja, Trine har forlagt noget af fisken. Peace out. Og jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom af sig selv. Siger det kom af sig selv. Her vi er. Det er en Hamburg. Men turen har været indtil videre, guys. Det var fint. Jeg fik en god lur. München. Ice 603. Der er måde at vise, hvor vognene stopper og lort. Nej, vi ved, vi aner ikke lige, hvilken vogn vi skal ind af. Vi er lidt forvirret. Jeg ved aldrig, hvad for en vogn der er hvor. Danmark er bedre. Ja, det føler jeg først. Men har du vist det store M? Prøv at se det store M. Der er en Mac'en her, guys. Hvem havde dog forventet det? Jeg vil gerne på toget. Nogle ting går ondt. Det er de. Vi har sat sig ned. Taskerne er op på hylderne. Trine kan ikke bære sin egen taske op. Okay, det tog er. Jeg kan huske at sige det. Ja, det kan vi alle sammen. Indtil videre, at der ikke bliver noget af Nej, ikke vi ved. Indtil videre går det. Også selvom toilettallet er stadig på 0. Toget det er bedre. Ja. Jeg synes, det er Der er godt ikke tog. nok plads i det her tog. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og så vi har sådan en mærkelig sidedør, der er større. Det er kun ud i siderne. Det er dobbeltdør. Jeg vil sige dernede. Jeg kan huske at sige, jo, vores tog skiftede bane. Det skiftede track. Det var jeg ikke tilfreds med. Men det var fint. Så vi har styr på det hele. Ja. En dame snakkede til os, og vi fattede ikke en hat af det, hun sagde. Jeg selv fattede ikke en hat heller. Og så gik hun til at rejse mig op, og så gik hun.
Trine hun står på sædet. Stikket virker. Så nu er det bare lige 2 timer. 2 timer. Så er vi i Berlin. Og så er første dag i toget, eller første gang i toget, gået 10 faktisk. Der er ikke noget gået galt endnu. Vi sætter os til rette. Så vil Trine spiller en eller anden vikingekortspil. Jeg aner ikke, hvad det er. Nej tak. Og jeg sidder og editer lidt vlog. Finder måske snart en sudoku frem og laver lidt på den. Men, ikke noget til dig, vel? Til vloggen. Hun skal have blandt sig, skal hun. Kan du ikke lige sige til vloggen, at selvom Silke vinder lige nu, så har jeg en plan? Egon Olsen moment. Jeg tror ikke, jeg gætte på, hvem der tabte. Mega hurtigt. Det er sådan en vikingespil. Det er sådan noget... Jeg ved det ikke. Det er ikke noget, min familie spiller i hvert fald. Ja. Shout out min familie. Trine, hun tabte igen. Jeg kan lige se ruten deroppe. I har ikke engang Berlin som sådan en hovedting. Ja, ej, det kan se hovedfokusere det her. Trine har tabt igen. Det er pinligt. Vil du lære spillet selv? Jeg skal ikke lære de kamppiratspil. Nej, undskyld, vikingespil. Så en time, så er vi i Berlin. Og så skal vi lige finde vores, hvad hedder det, hus, hjem, campingting. Og så er vi klar. De spiller stadig deres klamme vikingespil. Men står der, så er der 2-1, eller er du bare ved at vinde? 2-0, jeg er bare ved at Okay, du er bare ved at vinde. Klokken bliver der snart sådan 10 minutter. Jeg er sur over cykling, for Køj har en fucking narhat. Ellers er der ikke rigtig noget, der sker. Jeg vandt spillet. Ja, Trine vandt det spillet. En gang. 2-0. 2-1, undskyld. Ja, der var 6 minutter. Ja, det er low-key crazy. Det er ikke et valg, jeg har. Jeg synes, lyserød brugt til grøn trøje. Vi var i den mest tomme togstation nogensinde. Det ligner her Harry Potter, han møder Voldemort. Oh my god, der er ambulance og alt muligt. Ej, skraldespand. Vi sidder i bussen på vej hen til vores ting. Silke, vi kan ikke se Silke. Ja, sådan er det er crazy. Det er ret vildt. Jeg er jo meget kendt med offentlig transport, så er mega nemt. Vi har styr på alt. Det er mit. Vi har styr på alt. Der er en Lidl. Jeg fik mig Lidl. Vi kom med i toget. Ej, undskyld, bussen. Nu kan vi hen til vores campingplads. Du har helt fine sæder. Vi havde bare tasker på. Jeg har lige opdaget at tage en time og gå på vores sted, vi sover til Alexanderplatz. En time med offentlig transport. Hold kæft, mand. Jeg bliver nogle hårde dage her i Berlin. Vi synes, vi er kommet midt ud i ingenting. Altså, det er rent industrikvarter, det her. Ja. Einfart. Det er rent industrikvarter, det her. Synes, der er ikke noget som helst derude. Oj, der kommer der en trap her. Bad? Ej, er der fælles bad? Der må så lige åbne døren. Ja, nej, det tror jeg ikke. Tyskland, de vinder deres døgn, der markerer. Jeg ser lige åbne døren. Vi lige til badet også. Okay, det er faktisk ikke så slemt. Nej, det skal også, når man der er kun et andet værelse. Ja, det er rigtigt. Nu er det tomt.
Jeg sidder fast i døren. Skal jeg bare prøve? Multiskab. Trine, din dør, den skal fandme kun låses, når det er nødvendigt. Værsgo. Det var din blok. Ja, vi aner ikke, om der er nogen, der er inde. Men der er 2 bade. Vi ser sådan nogle læs ude. Der er 2 uger. Både over døren og over sengen. Her skal mig så lige ligge i skeen nat. Hey, og vi har sådan andre farver, som vi ser lige lidt. Nej, Så mit lille er den farve, din store er. Virkelig? Sikker? Ja. Nå ja, det er sgu da rigtigt. What the crazy. Jeg og mig og bloggen byder enige om, at det er langt væk fra alle ting, det her. Men jeg screen recorder. Så guys, ups. Sådan her. Det her, det er Berlin midte Alexanderplatz der. Jeg bruger Alexanderplatz midten. Vi er fucking derude, seriøst. Der er i området oppe, hvor vi er her. Det camping, jeg har fået. Absolut ikke en skid. Det går i satellit her. Så må du søge efter navnet. Min var også langt nede. Absolut ikke en skid her, kan I se. Vi er gået igennem 101 kanaler for at finde Eurosport, så vi kan se, at vi vil tage. Det ser godt smøgle. Ej, der er stadig 20 meter tilbage. Så overvis der lige var sådan 5 eller noget. Der er en Lidl! Oh my god! So guys, vi har lige set lidt Vuelta. Og Philipsen vandt. Lidt trist. Men bedre end ham, der er fisrand. Nå, lige meget. Vi er på vej ud for at handle, og jeg har taget et grønt net med, som overhovedet ikke matcher med min trøje, fordi min trøje den er rød. Så her lugter af pis. Det er så sygt mærkeligt hus, der er for sådan en bord. Der er hus her. Sådan på vej til Comicspladsen. Og det er sådan... Vi er på vej i Edeka for at købe et aftensmad. Vi har et køleskab. Trine, har du også et køleskab? Det kunne man sikkert have det. Men jeg så lige vil have et køleskab. Så vi kan bare handle ind til de næste 5 dage, eller hvad vi skal være her. Det er planen. Det er helt... Yes! Vi har handlet nu. Vi har handlet... hvad har vi handlet egentlig? Toast eller brød og yoghurt og lidt af hvert. Pålæg og salat, yes. Vi savner lidt at have en elkæde. Ja. Vi nyder vores forstad. Som nok er, det er vel Berlin, så det er ikke en forstad. Men altså, det er langt derude. Der er et britisk flag. Britannia. Britannia, the world. Der er 3 svaner. Ej, nu brækker jeg en arm, guys. De bliver sur på mig. Det er en grå svane. Jeg filmer dem. Jeg filmer dem. Det er simpelthen værd for meget af det her. Back at the hotel. Let's eat. Så er der mig. Jeg har en salsa-salat, og så sådan dem her, jeg føler, og så lige hvad, du har fucking kedelig salat, ikke? Jeg var nede i den, men det forsvandt i dybet. Der var majs. Så er der Sådan 3 stykker. så der er oliven. Rot. Jeg har sådan en klamsalat. Okay, fed, kan du sådan. Bestik. Godt, vi har Trine noget hardcore metalbestik med, hold kæft. Ja, det er Kirsten. Tak for bestikket, Kirsten. Snack til. Vi har lige spiser lige nogle chips. Så har vi noget guacamole mild. Det vil bare sådan, ja, kan lige en basic købe guacamole. Og så er der lidt salsa. Blommer har vi spist. Jeg har lige åbnet en god måned. Nu ser vi Rapunzel på tysk. Der er Trine med sin Fanta. Der er Silke uden en Fanta. Hej bloggen! Vi har lige spist. Sådan der. Trine, hun sidder og skriver dagbog. Og Silke, hun pakker ud af, yes, jeg ved, hvad det er helt. Vi ser Vuelta-etappen for i dag. Eurosport, crazy. Fokuser nogle gange. Sådan der. Ja, men vi har nogle prikket trøje på. Det er, vi har spist nogle flammer. Tak, flammer igen. Her er vores mega fine udsigt. Som I kan se, så er det virkelig
top notch. Receptionen dernede. Træner er gået ind til sig selv. Nu er det mig, Silke back. Jeg sidder så Twilight, og ligger så Twilight. Silke, hun børster tænder. Vi er faktisk glade sådan rigtig noget. Vi har nogle downskider, har vi. Og vi er faktisk ikke, klokken den er 22.07 lige nu. Så. Og vi står i morgen 8 o'clock. Får noget morgenmad. Og så tager vi ind mod byen. Og laver et eller andet, jeg gætter på. Ja. Yeah. Dance all night, sleep all day. Det er vlogtid. Vi er lige vågnet. Jeg ved, at der er korn i vores yoghurt. Jeg får på korn i vores yoghurt. Og det kom som en overraskelse, der står 4 korn op på toppen. Nej, men fuck på du korn i yoghurten. Fandme klamt. Det er indbygget mysli. Ja, det er mysli der briger lidt. Skal vi lige... jeg har i hvert fald sovet godt. Jeg ved ikke, hvordan det er gået herinde. Vi har også sovet fint. Det er sjovt. Se vores morgenudsigt her. Se, Berliner velkommen. Og så ser vi en anden mærkelig TV, kan jeg virkelig ikke, hvad der er. Men det er crazy nok, der er musik i baggrunden. Så vi er klar på endnu en dag. Vi skal være ind i midten i dag, er det vigtigt? Se nogle turistattraktioner. Ud og opleve i Berlin. Vi skal ud til Alexanderplatz og sådan noget. Vi skal ikke på checkpoint. Det er crazy. Vi skal ikke på checkpoint, det er rigtig Trine. Okay, vloggen. Vi er klar. Vi var hen til busstop i stedet. Vi tager til Alexanderplatz endnu. Og der er rundt derinde. Og så er vi til at lave nogle andre turistting også nok. Crazy. So, super slay. Første metrotur. Ja. Det er crazy lang tog, der er fucking meget plads. Ja, der er virkelig meget plads. Hvor til bussen, der var ikke noget plads. 3 gange så langt som metroen i København. Hvad så vloggen? Vi har ramt Alexanderplatz. Vi laver turistting. Vi ser verdensuret. Og Television Tower. Alexanderplatz står derhen på det røde skilt der. Det er meget tomt. Det er også en søndag, sådan off-season føler jeg. Trine køber kuglepinden. Jeg køber den her fridge magnet. Føler jeg for Silke er kedelig, jeg køber noget som helst. Det er en god vinkel, det er en god vinkel der, Silke. Skal vi vide eller så skulle du finde? Det ved jeg ikke. Der står ikke pris på. Det er gratis. Du har købt en tur. Vi har til meget fælles disappointment lige opdaget, de her det israelske flag hængende foran. Det er rådhuset, tror vi. Vi er meget skuffede alle sammen nu. Så guys, vi er ved den katolske kirke og et andet museum. Der er en mand, der spiller musik. Så Katrine lige har sat sig ned. Jeg tror, vi har fundet noget fra Hunger Games, men vi er ikke sikre. Nu ringer klokken ind i kirken. Det er ret crazy. Der er et fly. Der er et fly der. Okay, nu går klokkerne helt om igen i kirken. Gudstjenesten er færdig. What the fuck? Der har været gudstjeneste. Vi hørte også folk synge derinde. Det var ret crazy. Klokken den er 11.24. Jeg tror, gudstjenesten er færdig, for folk begynder at komme. Ja, jeg tror jeg også. Der var lidt springvand der. Hej vloggen. Lige nu er vi på vej væk fra Brandenburg og Torfiet. Vi var der, vi så det, så gik vi igen. Var det godt? Fint. Det var fint. Går med glæde i hjertet. Jeg kan gerne sige Troing. Det ser ikke, som man siger dem. Ad. Så lige går vi hen lige nu. Vi er på Mac'en. Sten hun pæster lige. Ja, på en eller anden station. Der kan I til at stå der på. Vi skal teste tysk Mac'en-mad. Vi har en cheeseburger, pomfritter, nuggets, og så et special item. Og her er det en apple pie. Det bliver crazy. Så har man testet en pomfrit.
Den smager de. Pomfritter. Den var ikke særlig saltet, den jeg fik der. Nu er vi selv med kage. Her skal vi. Midt. Mega midt. Altså, de er faktisk fint saltede. Voldsomt midt. De er kolde. Mangler lidt salt. Lidt smule. Jeg giver dem et snyde. Mængdenfritter er jo bare bedre end normale fritter. Bare når det er dårlige mængdenfritter, så er det gode mængdenfritter, men altså... I forhold til hvad ellers smagte. 3 ud af 10. Ej. 4 ud af 10. Hvad er din rating? Jeg føler, de er okay. Hvad er din rating ud af 10? Hvor man kunne i hvert fald, altså fordi hvis det er normale mælkefritter, så føler de smager normale mælkefritter. Jeg skal bare have en rating ud af 10. Giv mig den. Sådan 6. Okay. Trine har hentet pomfritter. Jeg hælder pomfritter. Hvad er din rating ud af 10, Trine? Ud af 10. Altså, de er ikke mega sprøde. Men de er heller ikke helt bløde. Det er meget normale. Det er jo ret normalt. Men det er jo også en god ting. De kunne være bedre. Men de er ret meget ligesom de danske, vil jeg mene. Så jeg vil sige en 7,5. Nu kører jeg halv. Det er ellers en... Det er fint. Jeg kan godt hæve min til 5. Så vi taste den sovs her. Ja, jeg føler min ned til en 7'er, så lander vi på en 6'er. Okay, super. Tasting og nugget. De er værre end de danske. Er det dem? De er overhovedet ikke prøvet. Nej, på ingen måde prøvet. Det er close-up, jeg har nugget sådan her. Ja, det der. 4. Okay, vi skal også. De virker også prøvet ellers. Nej, det er som om, at det der, hvad hedder det? Panering, det er tyndere. Ja. Jeg kan godt se jer. Men 4 synes jeg er lavt givet. Okay. Nej. Så there you have it. Nuggets er ikke så gode. Og det er dårlige. Det er bad. Jeg skal lige se. Vi ser ind i den. Der er pickles i. Jeg kan ikke se nogen pickles. På nogen måde. Jo, der er en pickle. Vi har fået en pickle. Enkelt pickle. Brødet ser kedeligt ud. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er at sige til det. Der er godt med peber på bøffen, synes jeg. Ja, ej, det er faktisk det bedste, når der er der. Kameramanden tager også lige en bid. Jeg tager picklen. Du tager bare picklen. Kan den fokusere på min pickle? Uden noget som helst sauce. Jeg synes bare på Prøv, jeg har en. Den smager meget ketchup, føler jeg. Den mangler smag. Men der er ikke engang løg i. Det er også en 4. Nej, hvad er en 4? Det er en 2'er. Ej, der kommer... Nej, yeah. Ja, okay, jeg vil hellere spise der. Nuggets. Jeg vil spise der. Jeg giver den en 3'er. Brød er 12. Det er 2 af 10. Der er lidt løg i. Ja, han bliver en 2,5'er. Der er sådan 5 løg i. Der er nærmest ingen løg i. Og biffen er tør. 2 af 10. Løgn er der på crunchy, de er der ikke. 2 af 10. Jeg tænker, den skal vende sådan her. Og Unboxing af den special ting, de har i æbletaske. vi har valgt at spise. Godt, vi har sikkert med, at der kan tysk. Hvem vil have den første ud? Det vil du gerne. Jeg tager den første ud. Fint. Crazy. Det er lige til en mæk, jeg glemte det her. Den smager faktisk godt. Den er meget sød. Den er ordentlig crunchy. Det er det mest crunchy, vi har fået på den her McDonald's. Det er den der. Der er sådan lidt, der kan lide. Men æblen har en sygt mærkelig konsistens. Det er som sådan en klistret ting. Det er sådan en klisteræble. Men det... Jeg føler dejligt. Den er crunchy, men så sidder det bedst i mig. Ja. Rigtig. Det føles en lille... Jeg tror, den er... Jeg tror ikke, den er rå, men det føles en lille smule, som om den ikke er helt bagt igennem. Ja, det er faktisk rigtigt.
Det der æbleost er sygt godt dog. Jeg kan godt lide, det smager sådan lidt af kanel. Den der er en 6, tror jeg. Den der, Ja, den her. Ej, 7 ud af 10. Jeg kan godt spise resten her. Ja, altså hvis jeg gav pomfritterne en 7'er, ja, så er det der også en 7'er. 7 ud af 10. Ja, alt i alt. Jamen, hvad giver du den, Sigge? Jeg giver den 5. 5, så den ender på en 6'er. Alt i alt vil jeg give Mærken Tyskland. Altså, jeg giver nok den der... Jeg vil give den en D-tier. Hvad giver du, Sigge? Jeg har lyst til at sige low C. Lavt C. Det vil jeg give det D. Sådan alt i alt. Ja, ja. Hele mærken. Det er maden her. Jeg er måske lidt enig med Trine. Det er billigt. Nå ja, maden er billig. Hurtigt. Og den kom hurtigt. det er altså billigt i forhold til Danmark, det er rigtigt. Men maden har været midt. Og I kan lige få et close-up af Klem. Vi har vores lille ven her. Jeg tror altså, jeg giver et low C, fordi det er ikke lige så god mad som i Danmark, men det er billigere. Det kom hurtigt. Men Men maden var lukket kold. ja, Det. Min bøf var også tør. Giv den D. midt lavt C giver jeg. Hvad siger Silje? Og det er også det. C. Så den ender i D. Dobbelt D. Yes. Så, vi har spist. Nu er vi på vej til East Side Gallery. For at se de to mænd, der kysser møsser. Det er en mega pæn metro, de har. Fordi det her, det er stadig, og det er så ikke U-barn, det er S-barn. Jeg har fået en mail. Trine har fået mail. Okay guys, vi har lige været i East Side Gallery. Silke, hun hiver i mig. Fint og grønt. Og vi vil prøve at finde noget, om vi kan finde en butik, der er åben. For at købe den aftensmad. Og så vil vi endelig tilbage til The Hotel. Klokken er det der 2. Måske lidt tidligere at tage tilbage, men altså... Der er vildt ikke andet at lave en søndag. Vi sidder i S-Bahn. Og jeg tror lige, at vi kører hele ruten, S-Bahn har. Og kæft, vi kører langt, vi kører mange stop. Nå, vi er på vej tilbage til Spandauer. Så vi kommer hjem. Trine om tiden. Så vi er back på det hotel. Jeg ved ikke, om vi kan fortælle på vores værelse. Med vores lille smule ulovlige togbillet. Nej, busbillet. Nu er vi back. Og vi fik ikke en bøde. Og nu skal jeg ligge i min seng. Finde noget på Elta. Og spise en snack. Nej, hvor skralderspanden er blevet tømt. Og så spiser vi lidt aftensmad. Vi har sådan nogle riskugler. Jonas har lige vundet anden etape. Ris-trekanter. Jonas har lige vundet anden etape af Vueltaen. Jeg er så super mig selv, at jeg ikke vil sige fuck ham, der lille fransk mand. Jeg har valgt lige for. Pastasalat og noget andet salat. Jeg har en risbowl eller noget. Og en ostestring. Og hvad er det der? Det er sådan noget, fritabrød. Nej, det er sådan noget frita og noget spinat. Endnu en... Vi har også lige bare sådan, vi lavede ingenting, så vi kom hjem. Silke har set Grace, og du har spillet på din DS. Og jeg har sovet for TikTok. Ja. Nej, hej. Jeg har ikke sovet. Vi har hygget. Så det er morgenmadstid nu. Vi har stået lidt tidligere op i dag, vi har gjort i går. Så sådan væk. Det var sgu meget, følger jeg. Det er yoghurt og brød, og jeg har en enkelt ostestring tilbage. Vi kører i dag, vi kører vores radiokanal på tv'et. Det er German Spy Machine tid i dag. Hello. Yes, vi er kommet ud af huset, eller ud af værelset. Jeg har også lige hørt Trines outfit. Så nu er vi på vej til en bus, så vi kan tage en metro, så vi kan tage en anden metro. Blandt andet U-Bahn, som det hedder her. Vi er så klar til et tysk spionagemuseum. Nogen, der har noget at sige ellers? Hold kæft, de er dårlige til at vlogge. Det er godt, de ikke er dem, der vlogger, og det er mig, der vlogger. Jeg er syg til at vlogge. Nu er vi nået til vores spy-museum. Tag armene op. Jeg kan tage armene op. Ah, shit, ja, det gør jeg. Ellers bliver hun skudt. Simpelthen. Sådan er udviklet. Jeg må fortælle. What the fuck, jeg kan se noget her. Og der er Silke. Men jeg kan se mig. What the fuck?
ikke lide det her. Det er sygt, man kan glas, men jeg kan heller ikke rigtig se igennem det. Det er sådan, jeg gjorde den derovre. Det her bliver vlogget fra Trines telefon. Det er vildt, jeg har aldrig prøvet at lave morseburger. Den skal lige lære dig, hvordan du laver morse. Vi får lidt tørvhed her. Det syger min hjerne. Hvorfor blev S'et ikke? Det ved jeg ikke. Vi skal printe det. Vi skal have MSP i morse. Til dem derhjemme, så har jeg allerede Trine, og her har vi MSP. Så. Skal du lige vise den? Vis klassen. Wow. Altså vloggen, vi skal med at decode messages. Vi hørte dansk top. Selma var ikke så god til det. Jeg prøvede, og jeg tror ikke, at det er rigtig svært. Som du Trine taget over. Jeg gang med at høre musik derovre, så hun lidt distraherer. Ikke en god sparring. Laver ikke noget for god og forkert. Sådan små børn. Vi laver alt det sjove, og så læser vi det. Ja. Vi er lidt sådan små børn. Vi laver sådan alt det sjove, og så skipper vi alt det der læsning. Det handler meget om krig. Og hvis jeg har lyst til at læse om krig, så er jeg gået på et andet museum. Så. Faktisk, vi er rent ude. Mere for bare. Der er så næsten en masse spej her. Vi læste ikke instruktionen ordentligt. Det vil sige det. Hun ligner rigtig tysk derhenne der. Han er lige en konservativ. Who is watching? Damn. Hej. Og så? Tror du på, at løgndetektor virker? Nej. Nej, det gør jeg heller ikke. Nu skal vi ind i den lie detector. Jo, det kan vi. Hvorfor skal det være så tæt på mig? Du føler dig dum, du var. Silke er dårlig kameramand. Hvilket år er du født i? 2005. Device calibrating, please wait. Den kalibrerer. Du bliver bare siddende. Så jeg altid Har du nogensinde stjålet noget? Ja. Stjæl gafler i Okay, så du har stjålet noget, siger den. Det var rigtigt. Honest, I have nothing to hide, or you are a really good liar. The lie detector is unable to prove anything wrong. Jeg er bare en god lejer. Okay, men. Vi har fundet kameraet, guys. Hvor fuck er det henne? Den der prik der. Den prik lige der. Prøv at se, nu kigger jeg. Og den er crazy, du er... Det er de sindssyge duer, der kommer i spilletrøjen. We reconstruct the documents, guys. Sådan der. Der er et National Security Agency her, og der er nogen, der fik månelandingen. Så er der noget top secret der. Så der er et lille billede her, vi ikke rigtig fatter, hvad er. Jo. Det er ikke et billede af dog. Jeg tror godt her. Danskerne. Nej. Okay. Go! What the fuck? Jeg kan ikke det her! Trine, du! Du bestemmer selv, Trine. Jesse, man kan se, at folk lige ligger der. Hvad? Man kan se, at folk der ligger der. Yes. Okay. Go! Kom så! Jeg lader lige jer om det. Fuck du ass, Trine! Vi har fået printet billeder også. Alle taget. Nu skal vi... Ordentlig kvalitet, det er sådan noget. Ordentlig kvalitet. Egon Olsen simulator. Så vi okay, nu skal alle sammen ved, at Trine, hun er vildt Egon Olsen. Ja, Det er en sjov form at forstå det der. så jeg skal have den til venstre først. Ja. Wow, hvad er herinde? You first. James. Who the fuck is James? James Bond. No.
Hvor så der Egan på den? Guys, nu leger vi kemi. Sikke, hun er tilbage i skolen. Så hun skal kæmpe stor. Der kommer kun til at stå mas. Nu står der mad. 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 Men jeg prøver lige dit hoved lidt. Kameraet skal også kunne se. Wow. Det er crazy. Vent til Salzburg. Og virkelig også været der fugtigt, altså. De andre, de er lidt tør. Det er virkelig bare... Du går surblind. Du går surblind. Nu tager vi det på det her. Jo, guys. Nej! Det er pædet. Vores besked er kommet frem. Den, som vi jo ikke kunne se før. Wow, beautiful! Beautiful, it's true. Forventet. Silikonsmad noget. POV. Jeg ved ikke, at det er skrællet. Det har vi skrællet. Hej hej. Spinachemuseum for Trine ham. Der. Museum. Jeg tror, vi går ud nu. Jeg tror, den er smeltet. Den er smeltet. Det kan godt være, det er. Big data. Charlotte Jørgen og Gorm. Lego. Danmark er jo i medierne. IKEA. Virkelig? Lego. Vi har opdaget mit ikke er blevet hacket. Nu prøver Trine det samme. Vi kan... Det spiser mit kamera. Hvor er Trine der? Nej, jeg ser Beaches. Trine, hun er blevet gamer. Landscape of secret note has been carried by... Jeg føler mig som et lille barn, og jeg synes, det er sådan noget kigge kedeligt noget, så jeg går bare rundt på dem. Nu går jeg fra dem. Nu vil vi spille deres spil, så går jeg fra dem. Hvor går vi hen? Der er noget spændende at lave. Er det cyklist? Nej, det er det ikke. Han er siden Butcher og Madam. Hvem er de ved siden af her? Butcher og Madam. Nu er vi siden Sailor igen. Fuck, I ringe. Vi havde rigtigt. Ja, okay, jeg havde rigtigt, hvis jeg Trine kunne nå at skyde. Ja, jeg er ikke god til. Det husker vi. Trine skal ikke være sniper. Hvem er det? Jeg skal bruge alle pengene i museumshoppen nu. Vi er kommet i Mors-Berlin, og vi er sultne. Så vi går ind og kigger på alle deres madting. Det er sådan mega smart, jeg elsker det. Det er sådan sygt mange forskellige spisesteder. Og så kan man sådan en fælles sidning. Så man kan have sådan 3 forskellige restauranter, men så ikke sidde sammen. Den koster sådan noget 90 kroner. Det ved jeg ikke. Vi har alle sammen valgt egyptisk guys. Men jeg tror, hvad valgte du egentlig af mad, Silke? Nå, vi har alle sammen valgt 3 forskellige retter. Så det er altid... Nu skal jeg købe en drik med honning melone. Kommer Trines mad. Jam. Kan vi sidde her og vente? Jeg er sulten, mens Trine spiser sit mad. Det smager virkelig godt. Silke har fået sin mad nu også. Nu sidder jeg bare her. Sulten og alene. Så guys, så er jeg simpelthen for mad også. Og okskål her. Lidt ris. Noget løg og noget tomat. Jeg er klar at spise grøntsager. Jeg er klar at sunde, står også træne. Så vi er i en bogbutik, fordi at, jeg har Silke og Trine med, så vi har Med et point of view fra en myre, der kravler på en gråstik. Kan du gætte? så hun prøver bubble tea første gang. De har Squid Game morgenmad. Så er det min. Den er ret cute. Den er blå. Men jeg ser Silkes jakke. Og mit outfit i dag. Så guys, vi er i en sjov butik lige nu. Med alt muligt lort i. Og vi har lige været DM. Og det temaet, det er alt. Temaet i butik, det er alt. Vi har lige været DM. Og vi har spist færdigt, og vi har drukket vores bubble tea. Og Det er lige noget for mig, det var. Chili beans. oh my god. Du købte verdens mindste
flaske sæbe. Ja, rigtig, vi har købt verdens mest opvaskesæbe ting. Hvad vi ellers? Vi var i MediaMarkt for at købe SD-kort til USB-C-ting. Så jeg kunne få min video og min kamera på min telefon. Så vi kan edite dem også. Og så klokken den er 3 nu. Og vi chiller stadig godt med mange, der sådan halvdelen af det her mål her. Så det hele, det er godt. Det er godt. Det er godt. Jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer til selv. Det kommer til selv. Jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer til selv. Den har sunget hele dagen. Ja, så vil vi på vej over i den anden side af bygningen. Skal jeg sørge for, at jeg ikke trækker min telefon? Det er ikke så sjovt ud. Vi er sådan en crazy DIY eller noget butik-ting. Se, kom her og kig på alle de små ting. Se de her små ølflasker og vinflasker og vinglas og ølglas. Kager og døre og fodbolde. Jamen, det er til din... Jeg har addiction til at bruge mine penge på dumme ting. Hej, nu. Jeg kan godt lidt finde på at købe det her. Jeg synes, du gør det. Må jeg se? Det var sådan et... Ej, what, den er cute. Ja, ikke ved du godt har ikke gøre det. Jeg vil sige, hvad snakker om? Ja, det kunne jeg. Jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer til selv. Det er derfor, det står på jorden, hvad vi skal gå ind i. De har store levelsæt herinde. Jamen, what the fuck? Ja, fordi der er Sonic Game også. Oh my god. Der er en Sony Eevee. Der er en... Gengar. Oh god, Shadow. I found them. Det var en lille Sonic del, følte jeg. Jeg så en... Ja, den der så jeg har fundet i Bilka. Hvad der gav med hans hoved? Den har de også i Bilka, den der. Det har de ikke i Bilka, det der. Nej. Den er i hvert fald ikke så... Vi viser til børn over alle i verden, at du også kan være cringe som voksen. Og det kan man nemlig. Oh my god. Ding. Ja, no shit. Den køber vi ikke, men vi har lyst til det. Ja, men... Vi er i legetøjsbutik stadig. Jeg kan godt lave det. Sige, hun er lidt skudt for, at vi stadig er herinde, kan jeg mærke. Det spilder for mig. Nej! Du får en squishmallow. Min squishmallow, den spiser kun Pringles. Jeg fucking elsker Remy. Remy er en af mine yndlingskarakterer nogensinde. Jeg elsker Remy og Tui generelt. Banger-film. Den har den rigtig god. Okay. Den har jeg, den der. Vi har lige været inde i en bibliotek. Den har jeg, den der. Ej, der er en, der synger. Lad mig se, det er vel nogen, der fik den der gave. Så er nogen, der fik en øl. Nej, du fik ikke en øl. Du fik shots. Var det shots? Ja, det var rigtigt. Det var små. Det var små. Det var en lille flaske små sure, vi jeg ikke kunne lide. Fuck dig, Laurits. Fuck dig, Elias. Ja, jeg kan godt lide jer. Jeg synes, det var meget god gave, jeg fik. fik. Jeg kan ikke lide jer. Det var meget god. Jeg kommer ikke til at se den video, hvis jeg gør, så bare lige så ved jeg ikke lide jer. Guys, jeg bliver mobbet. De siger, jeg er en gris. Og man kan spise dem der. Man bliver nødt til at sige det. Man kan spise dem der. Gå du væk. De siger, jeg er en gris. Jeg kan huske, hvordan det smager. Jeg kan huske, Hvad var det? Ko, de kalder mig ko, de kalder mig gris. Ja, altså det er synd for mig, jeg tager hjem snart. Jeg tager videre end det, men jeg kan kinesisk sand. Kinesisk sand. Vi havde det, da vi var mindre. Fuck, seriøst, I får bare alt, altså. Ja. Og så har jeg her, jeg bliver kaldt ko og gris, og så jeg får bare ikke noget. Altså, dum mørke. Man bliver nødt til at lave joken først, selv når man laver det. Jeg kunne aldrig finde på det. Det prøver jeg bare med synger, så det er bare kaldt fucked op i ansigtet, og så... Fedt, jeg kan indbygge. Jeg synes, det er synd for mig. Nå, det er mig, eller hvad? Oh my god, det er den der gorillaen. Og det er sådan et, der vi kørte med. Nej, ja, det var det faktisk. Crazy. Vi står lige og diskuterer, at vi skal ned ad rutsjebanen. Skal vi? 3 etager høje rutsjebanen. Jeg tør godt. Jeg tror ikke, det er et spørgsmål til tør. Det er så et spørgsmål, fordi du står i kø med de små børn. Nej, det gider jeg ikke. Nej, præcis. Jeg tør godt. Det er bare den... Oakley! Oh my god, hvor fandt der pole henne? Vi er i H&M fik nu, vi kigger op ad trappen.
det gør. Ja, det gør. Okay, få lov til. Det kan jeg også lige sikkert af. Så vil jeg ikke tage til Berlin for at kigge på H&M-trappen. Skal vi ud igen, eller hvad? Det er det, jeg vil. Nej, det var ikke meget vigtigt at sige til dig, Silje. Jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kommer med sig selv. Det kommer med sig selv. Jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kommer med sig selv. Jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kommer med sig selv. Nå, vi er i... Hvad er vi i? Hvad hedder det? Aldi? Aldi? Øj, hold lige kæft. Vi er Aldi. For at finde mad, og det her... knoppers. Det betyder også, at det er fucking Azure. Hvad synes du om udvalget? Ikke sammen. Guys. Den her mozzarella er formet som hjerter. Kirse. Ja, hvis I ikke ved det, så har jeg en obsession med kirsebær. Altså alt skal bare være kirsebær. Kirsebær smag, kirsebær duft, kirsebær farve. Kirsebær. Jeg elsker kirsebær. Iltdrink med chokoladegesmag. Jeg er rigtig glad for deres miltdrink. Jeg fik den der i går, nu køber jeg den her i dag. Vi har sagt til Silke, hun var sammen, fordi hun spiste neutral yoghurt. Nå, det er hun også. Det så lukker det lækkert ud, det her, føler jeg. Jeg troede, du sagde, det var klamt. Jamen, det var det lige før. Det så I, der var kirsebærsmag. Jeg vil have sådan nogle to her, fordi de ser sjove ud. Ligesom dig, Silje. Derfor jeg også har dig. Det ser sjove ud. Tak. Jeg filmer ligesom. Ja, okay. Du ser også sjov ud. Advokater fundet i Vendavne, det der. Prinsen rolle. Ja, Charlotte Helle. What's up guys, der er handlet. Og nu er klokken 4:45. Så nu tager vi hjem, og det rimede. Og jeg kan se... vi skal ikke til Kingsman. Ja, jeg ser Twilight så. Ja, det gør jeg. Metroturen er done så begge metroture. Nu mangler vi en bustur. Og så er vi hjemme igen. Nej, jeg holder den fint. Gå væk. Så det er verdens mest rullesap. Det elsker jeg. Hej, nu vlogger Trine. Aftensmadstid igen. Aftensmadstid. Så er det igen i dag. Zoomer lige lidt ud. Så er det gang med noget ekstra protein med kylling. Ja, vi kører, der er kylling, og der er linsesalat, fordi vi følte, eller Silke følte, der ikke var nok protein de sidste par aftener. Så det var man skal have protein i sine muskler. Ja, præcis. Så, jeg ved ikke, om der er mere at sige. Jeg er mega træt, og jeg vil gerne sove snart. Så er det godt, du kan sove, mens vi ser Kingsman. Mig og Silke skal se film sammen. Det gør I bare. Nu får I reklame med den kinky bedsmor. Den her reklame viser de hele fucking tiden. Jamen, der er meget få reklamer, hvor der er nogen, der er i bad. Prøv at se. De viser den hele tiden. Hele tiden. Sikkert hun har set den mange gange, for hun vender mod fjernsynet. Nu vi har spist, og vi har lagt her i et stykke tid. Jeg er rigtig sjov, har vi fundet ud af. Jeg vidste godt, jeg sagde, jeg var sjov. Nu har sikkert Trine til at se Kingsman til sådan 2 timer. Jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kommer med sig selv. Jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kommer med sig selv. Lige en lille update til vloggen. Jeg ligger editor vlog. Så kan jeg se film. Og de kan ikke finde at bruge en fucking iPad, fordi de er dumme. Hvorfor kom vi herind? Og skal jeg tydeligvis mærkelige ting på den tablet der. De har fjernet radiokanalen. Vi skal med sent på den, tror jeg. Vi skal spise morgenmad nu. Så lige vil sige neutrale yoghurt. Vi skal lave et eller andet dag. Okay. Vi skal lave noget dag med noget butikker lidt. Og noget Tiergarten måske. Så jo. Hey vloggen. Slow morning today. Vi går over på vej mod bussen nu, og klokken er lidt 10:30. 11:15. Så vi er slow morning, men vi er på vej ind til Zoologisk Have. Vi skal ikke i Zoologisk Have. Vi er bare lige været i området. Hyggeligt. Chico. Det er seriøst bare tøj. Primark-tid. Vi har fundet en Primark omkring Zoologisk Have. Så nu kan vi rundt og kigge lurer.
Det er rigtig klasse. Vi har været i Primark nu, og vi er sulte nu, så vi har fundet et mega cute ramen sted. Det er sådan virkelig cute. Der er blomster på bordet, det er sådan virkelig crazy vibe. Trine har fået plads lige oppe i hjørnet. Det er ret fedt. Designet til Trine. Så det er på vores mad nu. Der er sådan en jæve på væggen, det er ret fedt. Jeg er fucking sulten, hold kæft, mand. Mad. Gå se. Ramen. Jeg har fået det samme til. Jeg skal se Pinterest og sidste noget. Fanta. Cola. Fanta. Så er Loki crazy ud her. Damn. Vi har ramt M&M-butikken. Meet the crew. Når vi er M&M-butikken, når vi er på bubble tea igen i dag. Så fucking crazy ud. Okay. Faktisk ikke specielt svært. Nej. De laver bare Lena og Charlie. Nå, Lena. Det gør jeg ikke, men vi var hjem. Vi skal handle Lidl. Ikke mere Aldi. Ikke mere Aldi. Det var ringe. Skal vi lige lukke det her? Where we dropping, boys? Where we dropping? I'm dropping in Lidl, guys. Lidl. Jeg skal hjem og spille Fortnite, kan jeg mærke. Så skal vi lave en ny stad. Vi kan blive så gode, vi kan lave en ny stad. Ja. Vi kalder Velo. Jeg kan ved, vi Lidl. Ej, det kender vi det her, guys. Det kender vi. Hvor er Mads B henne? Hvor er Mads B henne? Så er vi back på vej til the warehouse. Trine, hun bærer på tasken, hun nægter at give den videre, og som det er tydeligt, hun størkler. Jeg størkler kun på grund af mit hår. Ja. Så lige hun er her også. Det er dem, der ikke er her. Svanerne. Nej, der er ikke nogen svaner på i dag. I don't know. Hvad med nogen? Jo. Der er resten af den. Så jeg tænker, vi skal finde ud af, hvordan vi deler det her. Så er det aftensmadstid. Hvis du synes, den har været stærk, så kan Sylke har lige været i Jeg bad. synes ikke, den er så stærk. Og der er Star Trek på tv'et. Så du tager bare Det tager jeg 2 af den her. Der er salater og mega lækker grocery store sushi på sådan en. Lækkert. Det er sådan noget, man får parasitter i det her. Har du vist Star Trek? Ja, har jeg. Det er ordentligt Min daglige måned. Vi har også købt en øl. Vi skal have øl, mens vi er her. Så det skal vi også lige drukket. Jeg skal på tongen. Så guys. Der er Trine filmet vlog nu. Vi får dessert. Der er is, der er smeltet. optøet is. Der er ikke meget is over det. Det er stuetemperatur. Det er jo stået i køleskabet. Ja, jeg tror ikke køleskabet mere. Det smager fint nok. Det er cookie dough. Cookie dough. Den har selv haft i munden. Første. Nej, men det er nogen, der kan lære de der lyde. Nå, okay. Farvel. Jeg har lige fået sådan 8 cookie dough scoop i én skefuld. Onsdag. Sidste hele dag, vi er her. Morgenmad. Midtvår. Præcis. Vi vloggede særlig meget i går. Vi lavede ikke en skid. Vi kom hjem og spiste vores... Ja, vi kom hjem og spiste vores mad. Så lavede vi bare... Vi så Bridgerton i går. Et afsnit. Så lavede vi ikke en skid resten af tiden. Men i dag, der sker der ting. Glæder mig. Vi glæder os alle sammen. Kan vi ikke lige sige, at mig og Silke er næsten færdige, og Selma er lige kommet op og spise? Bare lige så folk vil forstå. Og hvad så? Der er en halv mad mere. ikke nogen point. Jeg ser, du skal have noget mere. Jeg mangler kun en yoghurt. Vi har noget i juice, Selma. Se bare juice. Efter vloggen. Trine, hun kræver et fedtcheck. Så her kommer lige et fedtcheck. Silje, hun har kjole på i dag. Lyseblå kjole. Hun er jagten, kan du ikke se den? Jeg har en sort kjole på. Og Trine har en blomsterkjole på. Det er crazy. Nå, vi er bare ud. Nu bliver vi kørt ned af en bil. Ja, det er der, vi har valgt det. Det er gennemtænkt, det er gennemtænkt. Gennemsnit. Er det først nu af? Ja, det er også svært. Hvor tæt på. Men for tickets før, det er ikke så sjovt. Det vil vi gerne klage over. Wow, Trine, du kom nummer 1. Wow. Hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt.
hyggeligt. Hej. Vi spiller her. Hvordan vender jeg kameraet om? Det gør jeg ikke. Vent lige, du får. Det er ret fedt med Darren. Det er crazy det her. I får ikke... Jeg stopper med at filme noget. Jeg vandt lige basketball connect for mod Silke. Er det ikke det her? Number one. Number one. Fuck, jeg er god. 175. Record. Jeg får 2. Det er umuligt, det virker. Yo, crazy. Jeg venter lige på de 2 andre også. En mere. Man får en lille smule ondt i hovedet af det bare. Trine spiller Pac-Man. Bla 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 bla. Fake news. Fake news, så kan vi finde nogle andre ting. Det vil jo dræbe os. Det vil jo dræbe os. Hun går efter os, så derfor. 157. Silke, hun er NBA champion. Så vi har brugt alle coins, der var hos kort. Vi købte sådan 130 til at starte med, tror jeg. Nu brugte vi alle sammen. Ret mange på at spille basketballspil. Det er klart det mest populære spil. Fuck, det er spillet. Altså det er minimum 7 gange, vi har spillet det. Vi har lige taget 3 i spillet. Det er minimum 7. Måske 10. Ja, så også den, der giver flest tickets. Så vi samler lige alle vores tickets. Og så redeemer vi dem, og så ser vi, om der er et eller andet, vi gider have. Så vi har brugt 303 timer herinde. Og jeg tror, det er 300 kroner for det, vi har købt. Så sådan 100 kroner per time. Og vi har haft rigtig, rigtig sjovt. Så jeg synes, det har været worth it. Det har været ret hyggeligt. Så vi har også fået lavet nogle billeder. Så kan vi redeem vores tickets. Yes, redeem jeres tickets. Hvad må også mange, der er på en der? Guys, der er en sønderjyske by. Jeg klikker lige bagefter, om sønderjyske skal spille kamp på et tysk hold. Eller Berlins hold. Og på sjov. Og jeg skulle vinke til. Der er jo Trina for noget store dyr. Ja, et eller andet. Det ser crazy ud, det her. Vi har fundet sådan en mega cute street food kind of sted. Hvor vi har tænkt os at finde noget hjælp til noget lidt indisk. Og så vil jeg tænke, at jeg må bestille noget kinesisk, tror jeg. Det er shoot. Det er sådan virkelig. Jeg synes, han er mega nice, føler jeg. Når de kommer her. Jeg tror ikke, de kan mærke til kameraet. Jeg tror ikke, de gør. Du har fået en anden tegning end mig. What? Crazy. Har du filmet running sushi med ost? Ja, jeg har filmet. Jeg Der kan er filme en lidt tættere tallerken på. bare med pickles. Der er 3 pickles på en tallerken. Vi har lige været i en fotobooth. Jeg vil lige vise, at Silke, du får ringe til det. Første billede. Jeg vil gerne til mit Nej, gå forsvar. væk. Nej, for jeg kan finde ud af det. Fuld unlock, det er mig og Trine, vi er fuldt postet. Silke, hun er bare anden billede. Jeg er postet. Trine, hun er næsten i postet. Silke, præcis som ansigt som før. Tredje billede. Silke, hun rammer faktisk et pose. Trine misser så postet. Jeg rammer det som altid. Igen, jeg rammer det. Hverken Silke eller Trine rammer det. Hver gang. Pose. Jeg føler faktisk, det er din skyld. Du har sagt, du vil lære mig at poste, det du gjorde. Vi har ramt monument for de jødiske ofre under 2. verdenskrig. Det er ret vildt. Og jeg har lavet lige chicken med en Skoda. Jeg er klar på at køre ned. Fordi jeg skulle over mit fodgængerfelt, der var grønt. Og den skulle dreje. Og så begyndte den at dreje. Så jeg sådan... Ja, det er jeg på vej. Og så begyndte den at dreje, og jeg sådan, jeg har grønt.
Jeg har grønt. Jeg har første ret. Gå væk. Og så blev det ved med at køre, og så stoppede den med at køre. Så jeg vandt chicken. Jeg er lige nu begyndt at gemme mig på Silke og Trine, så de kan vide, hvor jeg er henne. De er blevet væk, guys. De er blevet væk. Vi finder dem aldrig igen. De er bare væk for evigt. Så vi får lige dagens bubble tea her. Jeg har en mango med tea med tapioca og coconut jelly. Og Trine har noget, jeg tror det er honeydew tea med noget apple bubbles. Ja. Og så lige hun havde vores røv. Silke, hun er meget midt efter frokost. Og så lige hun har kontanter på sig, så vi gerne sige tak, så hun har kontanter på sig. Fordi at, jeg tror... I skal faktisk sige tak til mine forældre, der tvang mig til at tage nogle kontanter med. Tak til Jente Solvej. Tak. Den ser mega cute ud. Se. Take a mimi break, og så er der sådan en hjerteting her på her. Vi har krydset os selv. Så vi tager i Aldi. Og jeg kom lige til at kigge lidt forkert på gaderne. Så vi kom i Aldi og ikke rødde. Men den ser større ud i den anden, den her. What the sigma? Der er lige sådan en eller anden... Jeg ved ikke, hvad det er. Great Britain, nå. Vi har været hjem. Vi har handlet. Vi har hygget, vi har fået noget bubble tea. Vi har set det her monument, ja. Så nu skal vi hjem og se cykling. Vi har sat os til at se cykling. Lidl er lighed over stregen. Silke hun drikker mælk. Og Oscar Pasio har lige vundet Grill the Grid 2025. Så har vi de sidste par timer i Berlin. Vi har spist. Vi har rettet værelse, vi har pakket. Og vi er lidt klar til at tage afsted. Så vi skal lige pisse først. Og så skynder jeg til ud, og jeg er lidt stresset lige nu. Og Silke. Der vælger jeg nok lige før der kom flere ris i det bønskast der. Så but here we are. Og vi sætter på, at vi har glemt noget. Det er videre til Prag. Jeg drikker lige med video nu. Så nu er vi på vej. Vi skal lige farvel til svanerne. Det var så det Berlin. Klokken den er 9 præcis. Så og det er sådan 9:12 går vores tog. Se der svanerne. Vi kan lige så farvel til dem. Hej. Ja, nej 10:12. Jeg løg for 10:12. Så vi er yes, it's all going very good, we hope. Vi har ikke glemt noget nu, satte vi på.